den her vej. Det gør vi nu. 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og 6 og 7 og 8. Og så får du 1. Nu. 1 og 2 og 3 og 4. Så højre. 4. 2, 3, 4, 5 og 6. Og det gør vi med musik. 2 gange. Ja. Og tilbage. Til venstre. Og tilbage. Til højre. Og stop. Så står I over for hinanden og kigger på hinanden 2 og 2, eller hvor mange nu er. Vi kigger på hinanden, og så siger vi foran klap. Hey, der mangler en. Nå. Og kan vi lige få en ekstra danser? Hey Pia, kom lige. Kom lige. Vi mangler lige en danser. Kom. Amanda, det er skide godt. Bare en. Du fik lige en danser. Tak for det. Vi siger foran klap. Bagved klap. Foran klap. Og mod. 1, 2, 3. Det gør vi lige igen. Ja. Foran klap. Bagved klap. Og mod hinanden. 1, 2, 3. Ja. Tag hinandens hænder. Tag hinanden i hænderne. Og så danser vi rundt i en kreds med os selv. Og så lapper vi foran. Foran og bagved. Og så danser vi rundt. Nu begynder vi forfra. Tag hænderne. En stor kreds. Vi har aldrig haft sådan en stor kreds før. Vi går mod midten, og vi går tilbage og sidevinklen til venstre. Mod hinanden, fra hinanden til højre, og så klapper vi. Er I klar? Vi går. Op, 2, op, 3. Til venstre. Og så mod midten. Og så skal vi til højre. Og kigge på hinanden. Og klappe. Danse rundt. Og vi klapper igen. Bag, foran, mod hinanden. Og så rundt. Så er vi klar igen mod midten. Og så ind. Og til venstre. Og mod midten. Og til højre. Så skal vi klappe. Og danse rundt. Og klappe. Bagved. Right.